Ej, hvor det dejligt papegøjesæson, vi startede igen. Ja. Med stærk vind fra sydøst. Det tror jeg, der er god chance for pelikan. Det tror jeg også. Ej, jeg får se derovre. Hvor? Der. Jeg tror, det er en... Ja, det er den der. Det er den sort. Den sort der. Den... prøv at se. Den Turbus Merula. Ja, ja, lige præcis. Pragt eksemplar. Den er fandme flot. Ja. Skal vi skyde den? Ja. Ja. Er den ikke fredet i Danmark? Jo, det tror jeg. Det er lige det. Den er højt op. Skal vi skyde den? Ja. Så bliver det også god middag. Jeg tror, vi fik den. Hold det kæft. Den lød. Den siger ikke så meget. Jeg tror, den er død nu. Den er satan fin. Ja, skal vi ikke fejre med noget vin? Det lyder som en god idé. Jeg tror, jeg har noget i kælderen. Ved du hvad? Du kan egentlig bare blive her. Så kommer jeg med vin. God idé. Hvor bliver han af?